I dag skal der ske noget helt nyt her på kanalen, mine damer og herrer, fordi som I kan se på skærmen her, så har jeg lavet det her Party Bag SBC, hvor vi får en random spiller fra, hvad vi kan se her, Out of Position, Centurion eller Team of the Year, med en minimum rating på, jeg tror der er 6, så jeg kan faktisk huske, der er medium rating på. Anyways, har du, ligesom jeg, også en lille penge-pum? Så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på utnice.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. Husk at bruge rabatkoden Krause for at få 5% rabat. Vi ser hvad vi får i hvert fald. Jeg får 1 ud af 3 spillere. Og det den her video egentlig kommer til at gå ud på, det er at den spiller jeg får her skal bygge et hold omkring. Det vil sige han skal indgå på holdet, jeg skal bygge et helt nyt hold rundt omkring den spiller. Og det hold skal jeg så spille min FUT Champions kampe med. Det var lidt det jeg snakkede om i sidste uge. Jeg vil gerne prøve at lave nogle FUT Champions Challenge videoer i stedet for. Så hvilken anden bedre måde at starte på end med det her party? Playerpick, så lad os se, om EA rent faktisk har gemt noget godt i posen til os, eller om det bliver en fuldstændig katastrofal weekend. Lad os se, hvad der kommer frem. Og vi får Jesus Christ, det var elendigt. Oh my god. Det havde jeg ikke forventet. Okay, så vi får ikke en Team of the Year. Jeg er også sådan lidt, ja, lad os nu se, vi får selvfølgelig ikke en Team of the Year. Det var ikke særlig overraskende. Vi får faktisk ham her, Mie fra Leeds, kunne være Shout eller Rebic. Og jeg skulle lige sige, hvis han kan spille angriber, så er det faktisk lige før vi tager ham. Rebic angriber. Så faktisk decent ud. Kortet ser egentlig okay ud. Så skulle vi ikke bare prøve at gå med ham. Det tænker jeg, vi gør. Så det er vores playerpick. Anti Rebic. Lad os få bygget et hold omkring ham. Yes, så vi har ham her. Vi kan se, at vi er på et helt nyt squad. Og vi sætter ham selvfølgelig på angriberen med det samme. Laver ham om til angriber. There we go. Vi skal finde en holdopstilling nu. Og prøv at høre. Jeg ved godt, det er lidt kedeligt, for det er den her formation, jeg har kørt med det andet hold i sådan en måned nu. Men det er bare med længder min yndlingsformation, for jeg vil gerne have to angriber inden. Og det er der nemlig en anden rigtig god grund til. Jeg synes, det kunne være sjovt at prøve at pair ham op med Balotelli. Hvis det kan lade sig gøre. Jeg har lavet hans SBC, og han ser syg ud. Jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre. Men vi kunne prøve. Om ikke andet ligegyldigt hvad, vi skal i hvert fald have kørt noget italiensk, og vi skal have kørt noget Serie A. Det går heldigvis hånd i hånd, kan man sige, på det punkt. Så vi kan jo lige se, at vi egentlig har generelt Serie A-spillere. Bare lige sådan liggende i klubben til at starte med i hvert fald. Der er selvfølgelig en Angel Di Maria, men han kan ikke spille. Han kan kun spille kant. Han kunne vi ikke få ind lige i den her omgang i hvert fald. Der er også en Berardi, igen en spiller, man sagtens kunne bruge, men igen, han kan ikke spille. Han kan ikke spille offensiv midt, og det er faktisk det tjerne. Og nu sidder jeg og tænker, at jeg ved, at man skulle vælge en anden formation, men så kan vi bare ikke have de to angriber inden, medmindre vi vælger sådan 4-4-2 eller sådan noget. Og er det ikke også bare lidt kedeligt? Hvad har vi ellers? En Benacer? Også, men han er jo sjov nok en angriber igen. Det er sjovt egentlig, fordi vi har bare spillere, der bare ikke passer ind i formationen. Skulle man gå en anden retning? Spørgsmålet er bare, hvor god er den der 4-4-2? Ved du hvad, fuck it, vi prøver det. 4-4-2, så bare med to CDM i stedet for. Så skal vi se, jeg har lige basically fået sådan de bedste spillere frem, jeg kan bruge der. Please, Di Maria kan være venstre midt, det kan han godt. Han skal 100% herud så. Så har vi en højre midt, og spørgsmålet om det skal være Politano eller Berardi. Det er egentlig bare mest, fordi Politano, nu har jeg sådan, trods alt brugt ham rimelig meget. Så det kunne være sjovt at prøve noget nyt, så jeg tror vi smækker en Berardi derud lige til at starte med, og så kan vi smide en Benacer ind der i hvert fald. Så har vi trods alt allerede, hvis vi selvfølgelig lige får at lave Di Maria om. Vi kan se, så har vi i hvert fald to kæm på tre af spillerne, og både Balotelli og Di Maria også på en enkelt. Hvis vi nu så lige smider en Theo Hernandez hernede måske, det kunne være noget af den stil vi skal gå. Også fordi, prøv at se, så er vi basically allerede set på CAA, så er det sådan set bare Balotelli vi skal have. Ja, kæm til. Alright, boys and girls. Lidt tid senere. Jeg tror, vi er her. Jeg tror, jeg har fået det frem til nogenlunde noget, der kan fungere. Næsten alle spillere, jeg har inde her, bliver faktisk. Det eneste, jeg gør, det er, at jeg lige skifter Benacer ud med noget, der er bare en lille smule bedre imo. Jeg vælger at gå med Brozovic i stedet for hans World Cup kort. Og så smider vi så lige en Petit her ind. Det vil sige, ja, når vi lige får købt Brozovic, så er der også lige de sidste fire spillere faktisk på holdet her, der skal findes. Jeg har fået syr på, hvem det er, så jeg skal egentlig bare ud og have købt dem. A few moments later. Så nu er det også blevet gjort. Lad os egentlig bare få tilføjet spillerne, så vi kan se, hvad vi har med at gøre. Vi starter ud med noget lidt sjovt, faktisk. Jeg vil næsten lige prøve her med Mie alligevel. Vi fik ham egentlig som mulighed før, så vi har faktisk to af spillerne nu, vi fik som altså mulighed for at vælge fra på holdet her. Ikke dårligt. Som højrebacken er valgt at gå med Di Lorenzo, egentlig bare fordi han havde pace. That's pretty much it. Så har vi de to centerbacks, hvor den første er Prime Icon Cannavaro, og den anden er Ricardo Carvalho. To centerbacks, jeg rigtig godt kunne tænke mig at prøve. Og sidst men ikke mindst har vi på den defensive midtbane, som jeg nævnte før, Brozovic. Så det er holdet, mine damer og herrer. I kan se, der er kun tre spillere, der mangler en enkelt kemi. Det er Di Maria, det er Balotelli, og det er Mie. Og igen, jeg har det sådan lidt.
jeg har ikke det største behov for, at de skal være på træk i mig alle sammen. Bare så længe det er sådan nogenlunde. Så længe vi, altså vi har om 30, det synes jeg egentlig er fint at give sig selv. Så det holder mine damer her, det er det final team, jeg skal egentlig bare skal ind og bruge, nu hvor jeg skal ind og spille Foot Champions. Og da der i den første kamp efter 60 minutter spillet stod 3-3 i en hæsblæsende kamp, der gik frem og tilbage. Ja, så skete det her. Lige præcis. Du laver sjov. 3-3. Jeg ved ikke, om min modsatte kunne det, eller om han mistede forbindelsen. Om jeg mistede forbindelsen, så er jeg skyld. Det kan selvfølgelig også godt være det. Nej, det var ikke det. Og så går den simpelthen bare... Ja, og nu kan jeg jo så starte totalt forfra. Jeg får ikke min skyld. Oh my god. Well, det var jo super sjovt. Og se, det er jo så her, at Gone Wrong-delen af titlen kommer ind i billedet. Ja, fordi jeg, efter at have spillet den første kamp der, det var bare ikke rigtig en fed kamp at spille live, fordi jeg bliver så pisse sur, når jeg spiller Foot Champions. Altså, jeg kan slet ikke holde den der aggressivitet ind i mig. Så i forvejen synes jeg ikke, det blev et super godt produkt, da jeg bare sad og spillede, og mig, der bare sad og ja, sagde alt muligt lort, hver gang jeg lukkede et mål ind. Så jeg var sådan lidt, hvad du er, lad os i stedet for prøve at spille dem sådan off-camera, og så bare mig, der sidder og kommenterer over det bagefter. Og I kommer til at se her, det kommer ikke til at gå meget bedre. Så vi starter ud med, hvad der er den allerførste kamp efter. Vi er rent faktisk, det her er jo basically den første kamp i Foot Champions, fordi den anden kamp ikke talte som en kamp overhovedet. Så starter faktisk superscoret et lækker basseapparat i her, nyd lige de ting, han lavede på kanten der. Og kæmper os også lidt heldigt frem til et 2-0 mål her, Mario Balotelli, hvilket gør, at min modstander quitter efter 7 minutter. Vi er på 1-0. Jeg tænker, yes, det kører fint, jeg skal bare spille off-camera, så det er ikke noget problem overhovedet. Hvor det, jeg troede, så skete det her så efterfølgende. Først så kommer min modstander så på 1-0 i den næste kamp, sådan rimelig hurtigt. Okay, fint nok. Han kommer altså, rimelig hurtigt på 2-0 her. Mbappé gør det til 2-0. Og så var jeg sådan lidt, okay. Ro på, vi kan stadig nå at vinde det nu. Slap nu af, it's not over yet. Og så, ja, så, så var det over, og jeg race-quit. Så jeg går 1-1 her. Hop ind i næste kamp, tænker, okay, hvad du er, fint, og han var nok måske bare bedre. Det kører det ikke lige for os der. Vi holder troen oppe endnu. Og det gjorde vi sådan i 2,5 minutter indtil 3CG, så gjorde det til 1-0. Vi kæmper os ellers godt tilbage her. Lækre ting, at de må rege ud på kanten. Bozovic kommer på måltavlen her. Og gør det til 1-1. Så det rimelig okay ud igen. Jeg tænkte, okay, fint nok. Nu har vi fundet scoringsstøvlerne frem igen. Målscorestøvlerne frem, men det havde min modstander simpelthen også, og jeg havde i hvert fald ikke fundet forsvarsstøvlerne frem, fordi de scorer bare mål på strive det her gang, gør de det til 3-1 med modstander, og så var jeg igen sådan lidt, ja, farvel og tak. Så vi fortsætter, går ind i den næste kamp, igen 3 minutter spillet, Arlo-Weideren gør det til 1-0, og vi kommer også bagud 2-0 rimelig hurtigt, Harry Kane finder Fernandes, lille 1-2, og ja, så quittede jeg igen. Men vi går ind i en kamp til. Og vi møder en modstander, som også tidligere i kampen, der var jeg ikke engang spillet 6 minutter, så kom han på 1-0. Så ja, det var pretty much sådan, det de første kampe forløb med. Det er med at gå 1-4 ud i første 5 kampe, hvor der udover det var en 3-3 kamp, som ja, så sjovt nok ikke talte for noget som helst. Så det var jo lidt nederen. Og det er igen her, hvor jeg siger gone wrong, fordi det jeg faktisk gør, det er, at jeg ændrer holdet til det, I kan se på skærmen her. Jeg går tilbage til nogenlunde det, jeg havde før, jeg der har fulgt Foot Champions videoer på kanalen sidste stykke tid. I ved, at det er ikke meget anderledes det her. De eneste forskel er lige, at jeg har fået en Meillet på kassen i stedet for Alisson. Og så har jeg fået Cannavaro på centerback og Di Lorenzo på højrebakken. Det var i stedet for Hakimi, og så havde jeg også Kim Min-jae i stedet for. Kører så også med Brozovic på defensive midtbanen, og så havde jeg egentlig bare Dirk Kaut på den offensive midt i stedet for en Joe Cole. Og så Brozovic var i stedet for Guendouzi. Så ja, det er nogenlunde det samme hold i hvert fald. Og jeg tænkte, hvad der prøver nu, fuck den der challenge. Skal vi bare have en god Foot Champions weekend ud af det? Men kunne vi så det? Ja, det var jo det store spørgsmål i den næste kamp. Hvor vi møder en spiller, der har et rigtig godt hold. Han har blandt andet Ricardo Kaká, der går det hurtigt til 1-0. Og jeg tænkte, åh gud, here we fucking go again, ikke? Men lidt held fik vi altså med os her. Ødegård bare muster sig igennem. Gør det altså til 2, eller til 1-1 hedder det her. Vi fortsætter ind i anden halvleg, modtager bolden her, Petit finder Dirk Kaut, lægger bolden til Politano, og igen var vi så ualmindeligt heldige. Det er jo totalt ulækkert klamt mål, vi scorer her.
But I don't mind. Vi kommer på 2-1, og vi fortsætter altså presset på Litauer for bolden her. Finder Mbappé, gør det til 3-0, og så var det altså farvel og tak til min modstander. Endelig var det min tur til at opleve, at min modstander quittede, i stedet for det bare var mig. Så nu er vi altså på 2-4. Igen møder vi en spiller, der har Alavaydan, kommer hurtigt, ligesom faktisk i alle kampe kommer vi jo egentlig hurtigt bagud. Selv de to kampe her efterladet med Holland kommer vi hurtigt bagud 1-0 i begge kampe. Forskellen er bare, den her gang gav vi ikke op. Vi vandt kampen før, og vi kommer også tilbage i den her kamp her. Kommer først på 1-1, så er det Ødegaard, der laver lidt lækkerier, finder Mbappé, bare godt træk her til, og så gør han det til 2-1, og vi er back in it again. Og vi fortsætter. Politano finder Mbappé, han udnytter sin monster vanvittig gode pace. Sætter helt forsvaret, keeperen kommer ud, knaller den bare ind, overlægger ind. 3-1 kommer vi på her, og så var der altså en god feeling, og her var der overskud i spillet. Lille lækker aflevering derinde i feltet til Ødegaard. 4-1, og vi vinder igen. Så nu er vi på 3-4, og igen tænker man, okay, nu kører det, we back, okay. 3-4, det kan vi sagtens få en god weekend ud af. Så Politano her igen. Vi er meget, meget heldige. Men prøv at høre, Food Champions er ren og skær bullshit. Det handler om at være heldig. Og det har vi altså, det har vi altså i den grad her. Den her gang er det Van Dijk deroppe og assisterer. De er kaut. Simpelthen Liverpool past and present. Vi er kørende der. Og vi fortsætter. Min modstander giver os også bare mål på det her tidspunkt her. De er kaut igen på måltavlen. Lækker lille basse han får scoret her. Gør det til 3-0. Og så er det altså Politano, der lukker og slukker ballet på et straffespark, og min modstander også har fået et rødt kort. Vi vinder 4-0 samlet, og vi er på 4-4. Okay, here we go. Nu kører det for os. Nej, det gør det ikke. Nej, så kommer min modstander hurtigt på 1-0 i den næste kamp igen, og den her gang, der var der ikke noget. Der var ikke noget comeback. Nej, han bliver faktisk bare ved. Gør det til 2-0, og han fortsætter faktisk. Her gør han det til 3-0. Og så tænker jeg sådan, okay, nu quitter jeg. Så vi gik ind i næste kamp, 4-5, det er stadig okay. Det er stadig okay. Hvis vi bare vinder næste kamp, så er vi 5-5, så kan vi godt nå at få et godt resultat. Så vi har bare ind i den uheldige start. Igen kom vi der et noget så tidligt i kampen. Altså, jeg ved ikke, hvad der skete for mig her. Jeg ved ikke, om det var fokus der, eller hvad fanden det var. Der var bare ikke noget, der rigtig fungerede. Kommer heldigvis på 1-1 med Mbappé, men det var altså meget, meget kort, at vi nød, at vi nød det mål, fordi så scorede modstanderen et fucking lortet mål og gør det til 2-1. Og det fortsætter bare, det blev ikke særlig meget bedre. Selvom jeg egentlig takler ham der, jamen så havner den jo bare i fødderne på hans anden spiller i stedet for. Han gør det til 3-1. Og jeg tænker, vi kan prøve at kæmpe videre, men da det så efter 35 minutter står 4-1 til min modstander, hvor han bare kan lulle sig igennem. Jeg ved ikke, om det er et ord, men han hygger sig i hvert fald bare. Tænker jeg, fuck it, vi quitter. Og her er vi så på 4-6. Jeg er jo ikke en særlig god rig efter de første 10 kampe, men så er det godt, vi har Politano til at make up for it. Her kommer vi altså på 1-0, men igen er min modstander bare, skruer bare lige op for tempoet, når han har lyst. Gør det til 1-1, og det ender faktisk med, at jeg til sidst bare siger, ved du hvad, det gider jeg faktisk ikke til at spille min weekend på det her. Så jeg giver et selvmål, selvfølgelig, og så quitter jeg, i stedet for bare quit på 1-1. Fuck dem, der gør det. Ærligt, hvis nogen af jer selv er, der gør det her. Fuck jer. Jeg tænkte selvfølgelig, at min modstander skal ikke straffes for, at jeg bliver tøs fornærmet eller whatever. Og tænker, nu quitter jeg, så han får selvfølgelig målet. Og så ender det faktisk med, at vi går 4-7. Og, altså, der er ikke mere til det. Vi slutter sådan. Ja, jeg gik 4-7. Så, ja. Det var lidt nederen. 4-7. Og det jeg egentlig gør, det er, at jeg tror faktisk lige, at jeg går ind og ragequitter en enkelt kamp til sidst. Hvis så når jeg 24 point, som er sådan rang 8 eller sådan noget, eller rang 7, jeg ved det ikke helt. Det gør, at jeg trods alt lige får nogle playpicks, så altså, det kan være, der er noget godt, det ved jeg selvfølgelig ikke, men det var literally det. Så det var ikke super prængende eller noget som helst. Det er en virkelig, virkelig skuffende weekend, og jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre fremadrettet, fordi det der med at bygge et nyt hold hele tiden, og at der skal være forskellige faktorer, der bestemmer mit hold, det er en sjov idé i praksis, eller i teorien hedder det, men i praksis er den ikke særlig sjov, fordi jeg er bare ikke god nok. Jeg er ikke god nok til at bare kan bygge et hold med lidt random spillere, som ikke engang, altså holdet var ikke engang super dyrt, det jeg havde bygget. Det er bare ikke godt nok. Jeg skal have the best of the best. Jeg manglede en Mbappé til at carry mig der, for eksempel. Jeg manglede en Joe Cole, der lige kunne steppe op. Jeg manglede bare nogle spillere på de forskellige positioner, som plejede at carry mig, som jeg ikke havde den her weekend her, hvilket bare utroligt skuffende. Så derfor ender jeg med at gå 4-7, og eller teknisk set 4-8, fordi jeg race på den enkelte kamp ekstra, men it is what it is. Det blev ikke nogen succes. Så vi må se, hvad vi gør fremadrettet.
Jeg må lige gå i tænkeboksen, for jeg vil stadig gerne prøve at udforske det her. Det skal bare gøres på den rigtige måde, hvor det faktisk kan være sjovt. Fordi da jeg sad og spillede den første kamp, den hvor jeg faktisk lavede live commentary, der var jeg sådan lidt, det var hverken sjovt for mig at spille, og jeg tvivler stærkt på, at det ville være interessant for jer at se, fordi det er virkelig bare mig, der sidder og tuder hver eneste gang min modstander scorer et mål. Så jeg må se på det, jeg må finde ud af det, jeg må gå i tænkeboksen, og måske lige finde den rigtige måde at gøre det her på. Jeg har ikke set det sidste fra mig med Full Champions, men det skal lige, jeg skal lige se, hvordan vi gør det herfra. Så ja, mine damer og herrer, det var for den her video her. Tak for at I så med alle sammen. Smid like på den, hvis I nød den. Så skal vi se mere. Peace out.